inden jeg var klar over, hvad det indebar, og hvor meget træning og hvor meget dedikation det kom til at kræve, så har jeg altid haft den vision, at jeg skulle komme til at leve af at spille badminton, og jeg skulle blive en af de allerbedste spillere i verden, og også den bedste. Mit hoved var altid på badminton. Når jeg var i skole, sad jeg og glædede mig til, at jeg fik fri, så jeg kunne komme ned i hallen. Min far var og er halinspektør i Aarhus Badminton Klub. Og lige så længe jeg kunne huske, har jeg rendt og spillet og leget med catcheren og bolden nede i hallen. Jeg tror, jeg officielt startede på en holdtræning, da jeg var 6 år gammel. Der har selvfølgelig været perioder, hvor det er hårdt, og det er hårdt. Men det er aldrig nogensinde gået så vidt, at jeg har tænkt, det gider jeg ikke bruge min tid på. Mit helt store gennembrud på den internationale scene. Det var nok Indonesia Masters for et års tid siden, hvor jeg vandt min første sådan store turnering på det allerhøjeste niveau og slog verdens nummer 1 i finalen. Det er en unik følelse, som er meget svær at beskrive, når man ligesom kan sætte flueben ved et af ens helt store mål. Forhåbentlig tager jeg til OL, og jeg gør det med en målsætning om at få noget metal med hjem. Og det må selvfølgelig gerne være noget guld.